Jeg læser annoncer hver eneste dag. Den bedste annonce var den her, der sagde: tag ned til Mallorca og køb et par sko for en slik og få romantik. Jeg sagde til min kone, at jeg var kaldt ned til Hamborg i dybeste hemmelighed. Så satte jeg kursen mod Castro på listige fed. Nu skulle lille mor jeg overraske med fodtøj og en alligator-taske. Hun fejrer snart sin fødselsdag, det varer ikke længe. Så kan man spare penge, må man et offer bringe. Og alle ved, at rejsen til Mallorca er så billig. Så jeg var mere end villig, fidusen den var god. I flyvemaskinen var stemningen høj, humøret det voksede jo mere vi fløj. Vi flød i champagne og pørseren tabte en kop på Alpernes top. De to stewardesser hed Babs og Nut. Jeg prøvede straks med en elskovssalut, men jeg blev til grin, det var klart, at jeg spildte mit krudt. Så foreslog jeg Ludo, Skak og Halma, og klokken 13 landede vi i Palma. Så kom vi til hotellet, hvor vi atter faldt til platten, og hen ad klokken 18 gik vi til ro for natten. Men jeg blev vækket hele tiden af en urolig partner, der sang den gamle gørner, så jeg fik ingen søvn. Jeg kastede mig ud i det hektiske liv, og alt fik et lyserødt fint perspektiv. Hos alle, der handlede med spiritus, stod der på dansk: her taler man spansk. I løbet af dagen, der blev jeg så klog. Jeg talte 7-8 forskellige sprog, og dejlige piger var skyld i mit blod kom i kog. Det skønne formål gik nu rent i vasken. Jeg glemte alt om skoene og tasken. Jeg havnede på en restaurant, der hedder Trocadero. Jeg købte en sombrero og dansede på lero. Jeg endte hos en pige, som de kaldte Sorte Meta. Hun snuppede min peseta, min tegnebog var væk. Med voldsomme tømmermænd svømmede jeg hen. Jeg ønskede kun, jeg var hjemme igen. Jeg følte, at hele min verden var blevet til grin. Jeg måtte have vin. Da hvileløs rundt jeg i gaderne for, så mødte jeg pludselig en toreador. Han sagde: amigo, min ven, du er gæst ved mit bord. Da kasserne var fulde, skålet fyren, og alle råbte nu, at jeg var tyren. Det eneste jeg bringer hjem er nu en tavrig maske og denne tomme flaske, men ingen sko og taske. Så skoene og tasken synes jeg hun skal have til morsdag. Så nu på næste torsdag, så